Udover deres sameksistens og de mellemmenneskelige forbindelser, har muslimerne troens bånd til fælles, for ikke at nævne den særlige tilknytning, de har med verdens 1,5 milliard muslimer. Muslimerne lægger vægt på disse relationer, og de mener, at disse giver multikulturel styrke til Danmark. Det bemærkelsesværdige er dog, at medierne vender sig imod os under dække af ytringsfrihed med genoptrykningen af bespottende tegninger af en af muslimernes højst værdsatte profeter, og dermed krænker millioner af menneskers følelser. Derfor føler vi os nødsaget til at påvise omfanget af denne handling, illustreret ved følgende punkter. Som muslimer bevidner vi, at Gud den barmhjertige har sendt Mohammed, fred være med ham, som en barmhjertighed til verden. I denne anledning siger Gud i Koranen,